Jones. It's a robbery. It's a robbery. Jones. Wall to wall, Jones. Jones. Wall to Jones. Han har ikke det bilnøgle. Skal vi jo køre? Tænker jeg. Ja tak. Nå skal jeg lige ovenpå med det svin her. Er du lavt, så kommer vi bag med dig. Wall to Jones. Jeg mistede en del Tennessee. Walter Jones. Hello. Walter Jones. Fuck you, da. Charles, are you in the closet? Charles Witte. You can come out of the closet. It's 2022. It's Oi, okay oi. to be gay. Hvad ser? Der er der nede, er det ikke det? Det er bilen, det er bilen. Det er bilen, sgu. Det er bilens meter. Hvem har nøglen, så kan vi slukke alarmen? I have the Så key, ned, man. så er der squat ned, så er der squat ned. Charles White. Fucking Charles retard. White. Pimp my ride. Yo, you fucking asshole. Pimp my ride. Det er så fucking det lort. Oh! Der er trold i lorten, der er trold i salaten her. Squat i lorten! Der var lyd hernede for. Ja, det er løgn. Jeg kan måske bare være op i baggrundsstøj. Muligvis. The fuck up. Hvad så dit svin? Ha? Hvem er porno nu? Er det en spritte, vi er i gang med her? Okay. Hallo? The hunt is over. The hunt is... The hunt is over. The hunt is over. Bro, hun spawnede lige her i stuen. Nå, Lige her i stuen. Jesus Christ, jeg har klippet det bort der. Fuck mig. Hvad Jeg var går ind i det? mit skab, men jeg kan ikke se det. Du er gået ind i et andet skab der. Jeg blev lige så den der bare. Jeg var sådan, shit. Hvad er der med det bort der? Han kan svømme der. Ja, vi skal ind og stille et spørgsmål. Ja. Åh, Gud. Vi skal nok forberede for at flytte. Please look. Jeg vil ikke med. Hello, Julie Alexander. Alexander, are you here? Julie Alexander. Okay, thank you. Goodbye. Den er i en stue der. Nå. Ja, fuck. Jessica, dog. Hun er gået her. Nej, gå ned i kælderen. Kælderen var lukket før. De ghoster tilbage, Line har det med hjemmeflugt. Ja, hun hoppede her. Ja, kælderen er... Hun har været der begge steder. Hun trykker på klaveret.
Så vi får et ghost event, og det er koldt, ikke? Er det ikke? Så skal jeg bare ud af. Så ud af. Hej! Nej. Din fucking søn er en luder. Benjamin, er du her? Jeez. Hvad er det lyden, hvor man? Hvad sidder man sådan en kamera op her? Er vi liv? Ja, bare kom nu. Kæft, jeg skal ens nemmere. Hvad sætter man sådan en kamera op her? F. Og skal jeg bare pege den retning, der står der? Nej, det skal peges i modsat retning. Du skal sådan... Men du kan trykke Og lige sætte den Jesper der, tro lige du skal indenfor, og så... Jamen Jesper siger G. G? Nej, det er efter med. Nå, der står et kamera her længe. Vi skal have en DOS-sensor så. Ja, det er 14, det var G. Men jeg tror fandme ikke gå derind igen, at det fandme er en væske med øre mul, mand. Kunne du med prøve igen? Fumi! Her omkring. Okay, her omkring. So in this area of the house, vi skal have kameraet her også. Altså, vi kom herind fra værkstedet her, så ud, og så kom vi. Temperaturen, Boots.